Vigrens værelse, take 2. Det er en hurtigere gengivelse, fordi at Vigren ikke optog første gang. Producer, instruktør, Vigrens computer, Vigrens seng med jakke, Vigrens og Per Aalborgs hylde. Ja, vi er i gang med at filme. Der er kamera. Per Aalborg, der for oven. Det er hans ting. Per Aalborgs seng. Dobbelt høje. Så hold nu kæft! Det var naboen. De har ikke så godt forhold. Per Aalborg. Så din nabo. Ja. Det er deres genbo. Per Aalborg sover i overkøjen. Der er ikke nogen, der sover i underkøjen, fordi at, han tisser i vinden. Der er en, der har tysker inde. Det var alt for Kaspers videodagbog for i dag. Ses i morgen til den 9. januar. Thank you.